Oh, den er god. Så tror jeg. Der kommer loppet! Smukt mål! Vi får der. Vi elsker den her type kasser. Følg op, flot mål af Marcuso. 1-0. Og det er et udbandet mål, som nu skal HK altså op og score minimum 2. Ja, så viser en rap ikke, hvad man lopper. Det er ikke, altså jeg er lige... Er det her ikke sådan, det, er det måske det første sådan ægte lop, vi har fået den her sæson? Nej, det kan det ikke være. Jo, det tror jeg. Muligvis. Bare at sikre sig den her direkte plads til finals. Ja. Men det er også vigtigt for klubberne at ende op, så de selv har medbygget det. Ja, så kommer man foran. Gør der. Og så er det altså... Vi har været sikre og vist, at vi skal se FC København til finals. Det havde de fleste også regnet med, selvfølgelig. Ja, den er sikker nu. Jeg synes, HK har stor ære den her kamp. Ja. Jeg synes, han har spillet godt. Vi er på anden. En 2-0 sejr til Marcuso. Og hvordan har du det lige nu? Altså, jeg er lidt mærkelig, fordi det er jo aldrig sjovt at tabe. Men der var jo ikke, altså, vi spiller jo kun om seeding, for at sige det sådan. Og så er det klart, den kamp i den sæson, hvor jeg har haft den bedste feeling. Og sådan, ja, så på den måde har jeg det egentlig okay. Jeg synes, jeg taber lidt ufortjent 2-0, i hvert fald i min kamp. Hvorfor lidt ufortjent? Fordi jeg har nogle chancer, jeg synes, jeg skal score på. Og så kommer han foran 2-0, fordi jeg satte sig selvfølgelig. Så lidt flere marginaler, så er jeg også lavet på stykker. Men sådan er det nogle gange, så scorer jeg forhåbentlig dem i morgen i playoff. Er du enig i det? Ja, jeg er helt enig. jeg fatter det ikke, han ikke scorer. Og jeg fatter ikke, at jeg kan blive ved med at levere, som jeg gør. Jeg har ikke følt mig særlig comfortable i det, jeg laver. Jeg laver rigtig mange fejl. Men formår stadig, at den her gang var nok lidt med held indforstand. Han rammer stolpen 2 gange. Jeg har ikke lukket mål ind. Men jeg er bare sindssygt glad for, at vi vandt kampen. Nu er vi sikkert top 4. Så nok betyder vi hinanden i rummet, desværre. Ja, I til finals, hvordan føles det? Det føles dejligt. Nu har mig og Hjort gjort det 6-6 gange, som de eneste to. Så det er værd til med. Altså, en kamp senere i dag, hvor I skal møde en direkte konkurrent i de her top 4-pladser. Ja. Hvordan bliver det? Jamen, hvis OB slår Brøndby, så er top 4 i hus allerede for alle fire hold. Så hvis OB vinder, så skal vi mod Brøndby, så skal vi sidde den i rummet og spille. Og der taber jeg nok to cifre den her gang, tror jeg. Jeg kan ikke finde noget at spille derinde, men sådan det. Taber to cifre måske senere? Hvad siger du til det?